carried and bot? Question mark. Det er simpelthen sådan, i dag der spiller jeg med bot Billy, også bare kendt som RG Billy, som jeg spillede med mange gange før. Men det der sker, det er, at hendes computer går i stykker, så hun spiller på sin gamle bærbar med 60 fps, og hun har sat, for det overhovedet kan trække alt, sådan indstikker det på low, og så har hun 3D resolution på 60. Og hvis I ikke ved, hvordan det ser ud, jeg ved ikke, om det er voldsomt lille op i, nu kan jeg lige prøve at tage det på. Det der også det er værre at kigge på for mig, end det er for jer. Det er utrolig grimt. Ja, det, jeg kan ikke holde det der. Så det fjerner vi lige igen. Sådan der, op med det igen. Det er forfærdeligt at kigge på. Men alligevel, så formår hun at carry mig på en eller anden måde. Jeg forstår ikke, hvordan hun rammer så godt, så hun ikke kan se. Hun kan ikke se deres hoveder, fordi det er så laggy. Ja, det giver ingen mening. Det er lige den her video, og har lyst til at se mere fra min side af, og også fra Billys side af, så er der link til hende i beskrivelsen. Og så må I selvfølgelig godt like den her video og abonnere på kanalen. Ja, jeg tror, det er det, der at sige. Lad os komme i gang. Pixelere. Jeg kan ikke engang se dine øjne. Det hele er så pixelere. Lige før næsten nu til at men det er ikke engang fordi, jeg lagger, jeg hakker bare helt vildt. På sådan en anden måde. Jeg ved ikke hvorfor, men om det er fordi, fordi min proces er faktisk god nok. Men ja, du så, hvordan min grafikkort havde det. Ja. Ja, grafikkort, der sidder i en laptop, det er som regel ikke så godt. Jeg kan ikke finde ud af, hvad pickaxe der passer til hende, og nu har jeg taget random pickaxe på. Så bliver det nok pisse grimt, men sådan er det jo. Nå, grim. Ja, men nu er helt ny. Nu har jeg lige fået hende. Helt ny. Passer overhovedet til den her. Nå, det er lige mig. Hvor er det så grimt. Er du inde? Ja. Jeg er bare en fucking pixeleret bitch, altså. Altså, jeg kan direkte se pixelsnøs. Pixelsnøs. Hvordan siger man det? Pixelsnøs. Det er jo det engelske ord, så pixels, jeg tror bare det. Pixels, jo, men man siger det over på dansk. Hvad hedder den pixels på dansk var? Firkant. Firkant er klods på skærmen, eller hvad? Ja, yeah, ja, yeah, det tror jeg er en god oversættelse. Så forventer jeg kæmpe carry af dig med 40 fps. Og 50%. Du er nødt til lige at fortælle mig, når der kommer nogen, for jeg kan ikke se. Okay. Jeg kan ikke se. Altså, min view distance er helt nede, og jeg har... Jamen, view distance, den kan man sagtens have på det laveste, det gør ikke nogen jo, forskel. Jo, men når jeg så også har en 3D resolution på fucking 60. Ja, det er ikke godt. For mig er det bare en lille flue på skærmen. Skide godt. Jeg kan lige sende nogle billeder af, hvad jeg kan se derovre på den side her. Ja. Det er ikke, vi spiller ikke så lidt gold eller sådan noget, gør vi? Nej. Jeg har ikke fundet noget. Jeg har lige åbnet 2 guldvåben i dræk. Ja, jeg har. Men er der nogen over mig? Jeg tror jeg. Nogen over mig? Okay, jeg kommer. Jeg skal lige... Torden. Han landte meget sent. Jamen, jeg har også en AI, så det er faktisk rigtigt. Jeg vil gerne lige have ham, så har jeg et kill. Han har en shotgun. Der er 2. Du kan lige... Ja, jeg tror måske, det er rimelig meget det AI. Nej, jeg bygget den her. Kan AI måske også godt? Hvordan? På Holman bot. Skide godt. Det rimede faktisk. Haha. På Holman. Og i dag er en XP-coin her. Ja, jeg fyser mig spil. Den sniper. Dem tror jeg, du kan ramme rigtig meget med. Og så... Skal vi skrue på det? Nå, en skar. Okay, what? Jeg finder bare godt loot. Hvad fanden sker der? Det, du er nødt til at det gode, så du kan sådan kæve. Men det mener du, det er dig, der skal have det gode. Du skal have det gode. Kom her. Hold da kæft. Ja, det er dig, der skal carry jo. Det er dig, der er den gode her. Så. Nej, men en god FPS her. Ja, så du skal have alle de gode våben, det er klart. Nå, det er bare en... Jo. Wait. Det var det. Wait, what? Okay, så spillet kan mærke, at du spiller med 60 FPS, så vi kommer mod AI, eller hvad? Altså, sådan, som det er. Jeg blev lidt sniped af en marauder. Oh my god. Er det også bare en AI? Nej, de danser. Hvad fanden? What the fuck is going on? Ej, dejligt, de tænker på mig. Så hvis jeg bare spiller med 60 FPS også, så ved jeg også kun bots, eller hvad? Åbenbart. Han er en AI. Hvor er han henne? Jeg kan ikke ramme ham. Du skal ikke stræbe ham. Jo, jeg skal også have kills. Jeg skal have kills. Oh, ja. Yes! Ultimate pro play. Hvordan fanden? Okay, så hvis man spiller som bot, så kan man også godt snipe bots. Det er mest mig. Ja. Jeg ved ikke, jeg fatter ikke af noget af det, der sker mere, men okay. Det gør jeg med mig og min 60 fps, fatter 60 fps gameplay. Ja. Nok den ene, der løber væk over nordvest. Det er den ene. Han døde for. Oh, what the... Hej. Han har kids charge shotgun. What? Har shotgun? Nej, det vil jeg ikke. Jeg har en lille af. Jeg tror, hun er fint. Okay. Jamen, jeg har da 7 kills. Ja.
Og 5 er nok AI, men det er meget. Jeg har 7 kills, kønne. Det er rigtigt, undskyld. Om det er AI eller ej, så er det kills. Det er rigtigt. Går hun til over mod dig. Han er grappleren. Han er hvid. Han. Okay. Er god. Men det er åbenbart, jeg tager lige de der rockies til. Popper lige det big shield, så det lige lader med at skylde ned. Kaster lige ned til dig også. Hov, det spiser det der. Jeg troede, du stod på den anden derovre. Wow, så dig der prøver at nakke mig? Yeah. Wow. Han er hvid. En af dem. Der står han er 1 HP. Jeg pikker ikke sammen. Han er død. Men fik du af ham den anden? Ja. Nok. Tak. Død. 1 HP. Hold kæft, jeg lægger. Hold da kratter, mand. Du kan se, jeg lægger så meget respekt til mig. Kan de ikke det? Jeg tror, de ser deres egen FPS. Jo, men derfor lægger jeg AI. Jeg flyver stadigvæk. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det burde de vel godt kunne se. Men jeg ved ikke, hvor meget, om det er FPS, eller om det sådan er. Nej, jeg ved det heller ikke. Og det er over øst, de sidste. Okay, så hvad fanden er det for tidspunkt, rykker sig på, mate? Vi snappede hende. My hold. Awww. De opdager alt. De er ret dårlige. De opdager alt. Jamen bygger op. De får os alt. Det er det, gør de. Åh, jeg er lidt begyndt. Få os alt. Ej, det er uheldigt. Ej, det er da ikke nemt, fordi... Ja, det er ret uheldigt, at du lige blev snipet der. Det er meget 3D-resolution, havde du på. Var det 60? Yep. Ja, den er ikke god. Nej, tilbage til 100 med den, så. Hvor kan jeg høre sådan noget vand herovre? Prøv lige at komme herovre. Hvorfor kører han der glider? Han er ved at lande nu. Kæft, han lagger mere end dig ham der jo. Ja, det var spændende. Clubtrucken eller hvad? Han skal ikke slippe ikke for min 60 FPS, så det kan jeg godt fortælle dig. Han er lidt over. What is going on? Og det er jo godt med den her FPS, at jeg tager på 20 selv. Det er faktisk rigtig godt. Wait, der er en. Wait. Der er det en. Nogen AI her. Hvorfor er det, han hopper sådan? Do you even... Og så kom... Okay. Ja. Han har... Okay, 60 HP stadigvæk. Okay, en tag, den er lort jo. Hey. Jeg har en guld tag, så har vi hovedet på ham, så har 120. Hvad han Ej, jeg har blivet spillet ud her også. In love, forbidden closer than we ever know. Space is the best, gravity is the test. Hvad kan du det? Hæng med det der. Weirdo. Det er en god sang. Ja, den er virkelig. Den er sådan vildt catchy. Den er så dejlig, ja. Yeah. Where are we going, boy? Where are we going, girl? Lille gris. Wait. What? What? Godt. Han har også shotgun. Nu siger man, det er en ret dum idé, det her. Selvfølgelig er det ikke en dum idé. Det er en dum idé. Fyker han væk, den bitch. Ej, hun rammer det der, ikke? Ej, skandale. Han er low. Han er nok. En anden oppe, han er væk. Åh, 1 HP mate. Kunne lige dø. Du kan også gøre det der, det er fint. Jeg ramte ikke, jeg hopper ikke. Ramte ham i hvert fald, det skør. Wait. Han er inde med mig. Nok. Jeg er på vej. Ja, det er også. Nice. Bare lad ham blive bare skud. Bare skud. Ja, det er kæft, det var ikke hed. Nok også en, hvad? Ja. Altså,
Har du bare, har du controller aim assist? Der er en crack derovre. Jeg vil ikke headshot en anden. Nede i vandet. Nede i vandet. Han er også ramt. Nede bag en sten der. Der står to. Han misser telefonen. Han cracked igen. Han er 1 HP. Han nok. Der er jeg. Var der en på dig? Jeg skal ind. Gå ind. Han dør i stormeren der. Kom ind lige så foran mig. Ja, jeg ser ham. Han har også set mig. Okay. Jeg prøver lige at hele med. Ja, gør det. Han sidder også bare healer. Så går vi bare væk. Ja. Ja. Jeg looter lige dem herude. Se om de har noget. Åh, oh, fuck. Der er sgu da også en. Hvor sidder han? Hvor sidder han der? Han er hvid. Okay, jeg så også. Du er. Han død. Nice. Gamer. Lige se. Lad dig medkit her eller sted. Kan jeg få fat i det uden at dø? Det kan jeg godt. 12 kills. Hvorfor carry du så meget? Gamer. En fisk. Der kommer en highlight-copter ind. Ja. Jeg har der lige nogle, der var nogle stings herovre. De kan være ret i serien. Der er meget rammer den ene af hånden. Det kan jeg ikke forstå, det var. Men okay. Hun er nede nu. Nok en. En der. Ja, oj, okay. Ham dernede, han er crack. Ham dernede. Den ene. Ham dernede, han er crack. Er han minier? Han er død. Ikke død, men hvad? Kan men det var ham før. Før. Ja. Nå, så der er to. Han, okay, der er to tilbage. Den han er cracked. Jeg kan ikke hoppe. Han er cracked. Han er virkelig cracked. Ja, han er nok. Først er bare lige. Han er virkelig hvid. Han er virkelig hvid. Virkelig hvid. Very nice. Okay, fuck, vi fik mange. Jeg ved godt, du er ikke alle sammen gamere, men altså. De var gamere, den var før. Hvor mange, fik du? Jeg ved ikke. Jeg tror, jeg fik 10 eller 11. 13 står der i match. Stats, men det lyder jo, det passer. Ja, men det tror jeg, der passer meget godt. For det er ikke, når du rebootede den der. Jeg tror, det passer. Jeg tror, jeg fik 24 i alt. Det smagte pas. Carried and bot. Kæmpe banger-titel der, hva'? Uhuh. Carried and bot med 60 FPS. Ja, det er lidt det. Ej, altså. Jeg vil ikke kunne spille med det. Jeg må lige sådan, ikke sådan rigtig i hvert fald.